Okay, here you come. Ja. Skal vi gøre det? Jamen, vi er ikke kvinder jo. Vi skal betale. Nå! Du tager ham for det. Men der er et meget stort marked ved at være kvinde. Du tjener ikke nok på det. Det er sikkert ikke. Det er ikke så nemt som... Og man kan sige, du skal også slå igennem som kvinde. Der behøver du ikke rigtig slå igennem. Der skal du bare være til stede. Men okay. Okay, du skal også gerne have... Lidt tilbage. Nej. Jeg så, at kvinderne kan være så grimme, som de vil. Der er altid en næste, der er nok til at operere. Hvor mange gange har du lavet video? Og så kartas. Jeg laver Hollywood. Jeg har bare fundet ud af kvinders udseende. 6, 8. Har du fundet ud af det? Personligt? Nå, på den måde. Hvorfor ryster du ved det? Selvfølgelig. Det er godt, der er noget for enhver smag. Den skide væk, den der. Næste. Skal I ikke sidde og snakke med din egen konkurrence? Ja, den er klar. Eller hvad? Må jeg vælge den? Ja. Test.